musik på? Nej, det behøver faktisk ikke. Hvad hedder det? Ja, jeg har valgt at gøre det live, fordi at... ja, jeg kan ikke lige overskue at redigere og modellere og sådan noget. Men jeg har jo set, hvad det kræver at være rusvært, og tænkt, at det kan jeg sgu godt gøre bedre. Så jeg tænkte mig at udfordre jer i. Det havde egentlig været planen at gøre det mod tredje, så vi kunne få smidt dem væk. De er her ikke, så nu bliver vi jo nødt til at tage eliten. Det bliver lidt sværere, men der er 3 forskellige udfordringer, som I skal, jeg vælger 3 af jer, som I skal op i, som jeg synes sådan, det viser, hvad en god rusvært er. For det første, så kræver det jo, at man er meget omsorgsfuld, og ja, det er, du er jo virkelig Gustav, så du skal lige komme op til mig. Jeg er et meget retfærdigt menneske, og i og med, at du ligesom har haft erfaring med det, så synes jeg godt lige, at I kan give mig det handicap, at du lige skal have tape fra munden. Ja, det kan jeg godt. Ja. Som hans mustache. Endelig. Ja, på tide, mand. Der rammer sig af. Hvad hedder det? Der er sket det, at Dogge og Pinstrup er virkelig ked af det. Så hvis I lige vil komme op også. Og ja, så får vi ellers bare lige 10 sekunder til at sådan, være bedst til at trøste og sådan noget. Dogge, det er okay, alt skal nok gå og sådan noget. Men det er ret vigtigt, at man sådan fortæller. Det du bare skal gøre, det er, at sådan, du skal bare kigge fremad, og du skal ikke tænke på det der stressende. Jeg ved godt, det der med at nyt studie, det er svært og sådan noget. Det var jeg klart bedst til. Tak til tapen. Hvad hedder det? Andet punkt, det er, at man skal være meget ansvarlig. Og ja, Mikkel, du er jo helt vildt. Så jeg synes, at du skal komme herop og hjælpe. Ja. Ansvar, det handler blandt andet om nogle gange lige at tage det tunge læs, og være den, der står tidligt op og gør rent. Som jeg for eksempel gjorde på rustur, var der tog den ekstra sukker. Så vi skal have taget noget vand op, og du skal tørre det der op. Jeg skal tørre det her op. Og du får det her. Så det er jo bare, hvem der gør det hurtigst. Hvem der gør det hurtigst? Ja, 3, 2, 1, go! Godt, Mikkel. Det var du god til. Og sidste punkt, det er, at jeg synes, det er super vigtigt, at det har jeg i hvert fald sådan vurderet, at I alle sammen har været gode til, det er det her med at starte en god fest og sådan noget. Og noget, vi jo blandt andet har gjort på rustur og til nogle af de arrangementer, vi har haft, det er, at vi har spillet lidt beerpong. Og hvad hedder det, Mathias? Ja. Du skal stå dernede. Så. Ja. Kom så. Nu rammer du, Matti. Du har aldrig tabt det her, jo. Ærligt, hvis du vinder nu, ikke? Og med mig bounce? Ja, ved du hvad? Og det får du lov til. Eller være sikker sådan? Kobe? Ja, selvfølgelig. Altså, for retfærdighedens skyld. Nej! Sidste punkt. Vi har jo lige selv sige, jeg ved godt, at jeg kan være sådan lidt en flabet røben og lidt smart i en fart, men jeg vil også gerne vise, at jeg er faktisk også interesseret i at være sød og kærlig overfor jer og blive jeres nye bedste ven. Så jeg har selvfølgelig skrevet en lille sang. Det skete i går aftes, så jeg har ikke lige lært den. Så jeg har lige en lille tekst, jeg kan sådan støtte mig til med. Kunne du give en anvendelig papir, eller hvad? Ja, selvfølgelig. Miljø frem for alt. Er det fra juleklip i går? Juleklip. Har vi reklame? Nå, jeg tager. Så ja, glæder jeg. Mange føler sig mere ensom. Det er ikke fordi, at jeg ikke tænkte, at du ville være god til nogle ting, men det var bare, vi var filmet. Ja, tak. Er I klar? Ja, vi er meget klar. Ja, okay. Kan man synge med? Hvad? Kan man synge med?
Ja, måske på anden værelse kan det være, man kan. Okay. Fuck, jeg håber det er boyfriend. Vil jeg gerne være i din jæsrusvært, så ville jeg føle mig rigtig sej. Jeg har tænkt mig at gøre alt for det, ligesom I gjorde for mig. Gustav, du er ikke helt normal, men Gustav, det er derfor du er speciel, og Mikkel nu stadig ikke vel pips. Min stemme passer bedre til Oddbjerg og Signe. Dit smil kan kun smil, Signe. Se nu hvad du gør ved min klokke din. Blider sød rar sjæl. Med fodbolden er du sgu fæl. Og når det gælder, så ved I altid kan regne med mig som rusvært. Vil jeg gerne være din nye rusvært, så ville jeg føle mig rigtig sej. Jeg har tænkt mig at gøre alt for dem, ligesom I gjorde for mig. Hvis jeg ikke græder fandme, verden den går under på et sekund. Men straks vil jeg begynde at planlægge, hvordan jeg kun kan røre rundt. Amalie fucking det er her ikke. Hvad sker der lige for det? Og så har vi Mads Molina, det kreative geni. Tak. Tænk hvad vi to kunne blive til. Og Mathias, ham kan alle lide den bedste. Pige på siden 9, så dig kender jeg ikke super. Men ærligt, du er jo ret flot. Og når det gælder, så kan I jo altid regne med mig. Som rusvært, vil jeg gerne være det dyres rusvært. Så kan jeg føle mig rigtig sej. Jeg har tænkt mig at gøre alt for dem, ligesom I gjorde for mig. Det er flot. Woo!